Yes, så går vi i gang. Jeg er lige gået udenfor, det skal I jo også. Jeg har taget min hat over, synes det er lidt koldt. Men det det går ud på, det kan I se lige om lidt, det er, at I skal ud og finde noget med vektorer, der skal være parallelle og ortogonale. Og det er altid nemmest med et koordinatsystem, så det har jeg lavet rygebagen simpelthen vender lige om. Jeg har taget nogle pæle, hvem har ikke nogen hegnspæle stående. Der er nogle der også, og der er en derude. Og den her linje heroppe, den markerer y-aksen. Og den her, mellem de her to pæle, den står der, og den der står derovre, det er x-aksen. Så gør jeg bare det simpelt, at hvis jeg skal finde den der pæl, den skal finde koordinat over, eller punktet, så skrider jeg bare af, det er jo 2 på y-aksen og 2 på x-aksen. Det er fordi, det er nemmest til y-aksen først. Så 2 på y-aksen, så den står i 2,2. Så går jeg herned til den anden, så tæller her 1, 2, 3, 5, den er lige om. Nu har jeg glemt mig 12, så går jeg tilbage. Sådan der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så den står i 7,21. Det er fordi, jeg tæller jo først på y-aksen. Så det er 21,7, ikke også? Så den står i 7,21. Så nu ved jeg, at A står i 2,2, og B her, den står i punktet 7,21. Og så skal jeg finde vektoren fra A til B. Så vælger jeg C her, og ned, og så henter jeg en pæl mere. Og den her valgt, at den skal være i 8,11. Og hvis den er i 8,11, så tæller jeg 11 op af y-aksen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, og så 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så den her, den står spot on i 8,11. Så vælger jeg at sige, at den anden, den skal stå i, jeg ved ikke, hvad den skal stå med x-aksen, men jeg ved, at den skal stå noget med 15 med y-aksen. Så den sidste pæl, det er jo punktet C. Så nu skal jeg finde punktet D. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og nu ved jeg så ikke, hvad mit x-koordinat er. Jeg ved, at mit y-koordinat er 15, men den er ubekendt. Og derfor kalder vi den for k. Og så jeg skal finde ud af, hvor jeg skal sætte min pæl. Så CD står vinkelret. CD står vinkelret på A og B. Eller hvor skal jeg placere den? Så CD er parallel med AB. Og det går lige over regneord, så sætter jeg den lige i pause. Ja. Så er jeg i gang. Nu blæser jeg her udenfor. Det her det er nemmere at lave indenfor. Lige udenfor her. Og jeg har selvfølgelig snydt lidt i forvejen. Så jeg har 2,2 her. 7,21. 8,11. Og k,15. Jeg ved jo ikke, hvad det her k det er. Så regner jeg vektor A og B ud. Det er den, der går fra A til B. Det er 7. 21, man tager B's koordinater og trækker A's koordinater fra. Så det er 5 over 19. Og så det samme med CD. Og der har vi jo den her ubekendte. Så det er k minus 8 og 15 minus 11. Så er den lige på pause, så regner jeg lige ud. Fordi nu skal jeg finde ud af, hvad skal k være? Og så hvad skal x-koordinaten for D være? For at de står vinkelret og parallel. Så nu sætter den lige på pause. Ja, så går jeg i gang med at lave et udregning her. Så den øverste her, der siger 5k minus 8, og så regner jeg det ud. Og så har jeg et 5k er minus 36, og så k cirka minus 7. Det er afrundet minus 7. Og så regner jeg determinanten ud, den skal være lige med 0, hvis de skal være parallelle. 5 minus 4 og 19, og så ganger jeg ind her. Og det er nu i, der kan I se, at jeg laver en regnefald hernede. Og så er k cirka 9,5. Og nu er det sådan cirka. Nu går jeg over og tjekker, og det
Det er lidt noget skidt her, det er, at K den skal være -7, men det kan vi så snakke om bagefter. Så går over, at K den skulle i hvert fald være noget med 15. Og så prøver vi lige at se -7, hvis de skulle være parallelle. Så det går vi lige over og tjekker, om det ser sådan ud. Og det gør det selvfølgelig. Så går jeg over, så finder jeg min pæl her. Det er jo ved 15. Og så skal jeg gå -7. Det er bare mega smart det her. Så skal I se. -7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så jeg skal stå cirka her. Så lidt længere om, så er den der linje derovre med, jeg ved ikke om I kan se den der pæl derude. De er parallelle, det passer sgu meget godt. Og ellers så skulle den være 9,5, hvis de skulle være parallelle. Så jeg går 9,5 ud. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9,5. Og det passer sgu. Nu kan I se her. Der, og så går jeg lige over, vandret over. Det passer. Kæft, det passer godt. Så det er det, I skal. I skal gå udenfor, og så finde nogle koordinater. Og så skal I finde koordinaten for den sidste. I må selv bestemme, om det er X eller Y-koordinaten, der er vilkårligt. Men I skal filme det. Lave en lille film, og så sende til mig som inde i det der elevfeedback. Yes. De skal helst ikke være meget længere end de her 5-6 minutter. Det tror jeg godt. Så I kan lave, og ellers så kan I lave selve filmen, at I laver det. Og så selve udregningen, dem kan I bare sende til mig bag. Men I skal ud og lave lidt. Det tog jo faktisk ikke så lang tid. Ja, håber det giver mening. Ellers så må I skrive til mig. Så I behøver ikke at gå ud og købe pæle for det første. I kan også finde nogle sten eller et eller andet, I lægger af. Men, og det behøver heller ikke at være en meter. I skal bare tage skridt. Det er ligesom, man kan indstille enhederne på aksen. Så siger I bare, at et skridt, det er 1. Ja, det var det. Så må man se, hvordan får jeg givet den her film. Slut.